Freddy! To velskabte grønne tuborg. Tillykke. De er helt fresh. Der kommer så en til. Skål. Du er syg. Du er rigtig, rigtig syg, Frederik. Det er nummer! Jeg bliver! Stop, stop, stop! Stop, stop! På lørdag er der 20 millioner til 7 rigtige i Lotto. Meget mere udvalg. Rema 1000 har dobbelt så mange varer som de andre discountbutikker. Og mange flere af de kendte mærker. Det kan man da kalde meget mere discount. Der er altid en grund til at gå i Fona. For eksempel Samsung 32 tommer fladskærms TV 7999. Me and the TFL gang have made this beautiful set of pants. And the thermospot is just genius. It tells you exactly when to cook to seal in the flavor. Jamie Oliver, professionelt køkkengrej fra TFL. Cookware that moves you. Vidste du, at du skal spise 600 gram frugt og grønt hver dag?